dagens projekt er, at mine store sten, som ligger nede i vandet her, de ligesom de falder ned fra min kant her. Så jeg skal have lavet min kant lidt om i dag. Så jeg fjerner alle stenene fra den store sten. Alle de små sten der. Til den store sten. Og så vil jeg prøve at se, om jeg kan klappe min kant lidt bedre ud. Det er simpelthen det her stykke her, som jeg vil knappe mere ud, så det kan være lidt til den modsatte side. Så min sten ikke ryger ind hele tiden. Det ser ud til, at det bliver meget bedre, og så skal vi bare de her stenene på plads igen. Jeg har bare vandstanden op til stenene her igen. Her kommer der jo græs op lige så stille igen. Det er rigtig fint. Det er et hurtigt projekt, som ikke tager lang tid at lave, og det var det eneste sted, der faldt sten ned. Så de sten, der ligger dernede i vandet, det er med vilje, planlagt til fiskene. Og når jeg får vandstanden højere op, så kommer det garanteret til at se godt ud igen. Og så skal jeg bare have græs bagved igen. Så
så lidt hverdagsprojekt til havedamsejerne.